klasse. Nu vil vi vise jer en måde at øve tabellerne på. Og det hedder tabelfodbold. Og man kan være 2 til 4 personer. Og vi er 3. Ja. Og så skal man så stå i en trekant, fordi vi er 3. Og så, hvis man er 4, skal man stå i en firkant. Og hvis man er 2, så skal man bare skyde frem og tilbage til hinanden. Og man skal bruge en fodbold. Og så skal man bruge nogle mennesker, som kan spille og så skal man bare have det sjovt. Og det gælder jo ikke om at vinde. Ja, og så vil Nina lige forklare, hvordan man gør. Okay, man står i en trekant og skyder til hinanden. Eller, vi står i en trekant, fordi vi er 3 personer, ikke? Men så står man og skyder til hinanden. Så hver gang man rammer bolden, så siger man så et tal. Og det vil vi så se dem gøre nu. 5 10 Og det skal lige siges, at man skal huske at gøre det ordentligt. 30 35 40 45 50. Det var så lige en lille tabel. Og nu vil vi gerne sige farvel til alle jer 3. klasser, som har set.